God eftermiddag. Klokken er 3 nu. Klokken er 15. Jeg er nået til episode 3. Jeg kan ikke rigtig samle op den, fordi jeg har haft så mange pauser, og jeg ligger ved at falde i søvn under varmen og sådan noget. Jeg kan ikke samle mig. Jeg ser, der er jo nærmest 30 grader i min stue her. Så jeg ligger og døser sådan helt hen, fordi jeg ikke sovet nok i mange uger. Så men den er god nok. Men det handler om hende der pigen, hun er i noget, der hedder en Gisha. Det er sådan en fantasy-eventyr-serie på 8 dele. Noget om en skyggehav. Det er sådan en stor skygge, og så hun rejser igennem skyggen. Og hun har åbenbart nogle specielle evner, som blevet evne på et palads og sådan noget. Ved du hvad, nu vil jeg cykle ned efter noget cola. Jeg kan simpelthen, jeg ligger jo nærmest ved at falde i søvn, jo. Så det er varmt det her for mig, det her. Det er også varmt udenfor. Men nu vil jeg mangler sådan set ikke cola. Det gør jeg ikke, men der er også lang tid til 1. oktober. Jeg har meget cola, det har jeg, ja, men der er så også lang tid til 1. oktober. Der er lang tid til. Så der er billig cola nu til 4 kroner stykket. Lidl, så det vil jeg lige tage på sko på og hente. Min mor kom uventet på besøg. Hun skulle noget i området her, og i biografen og sådan noget. Havde hun lige for halvanden uger kroner mad med. I stedet for lige ligge nu, og jeg nærmest ved at falde i søvn, jeg cykler ned til Lidl efter de der 12 liter cola for 24 kroner. Så vil jeg se videre på det der, men det er sådan lidt mørkt. Det er mørk på den måde, at det er skygger. Det er en mørk serie, som foregår i dæmpet belysning på mørke middelalderkroer og på borger, sådan lidt mørk. Det er lidt svært, når solen står og koger ind her. Det er en serie, man skal se om aftenen, når der er mørkt. Ikke sådan en stue, der er 30 grader varme, solen bare koger ind og ligger på en strand, og så man kan slet ikke se noget eller som helst. Hvis du ligger på en strand og ser sådan en mørk film, der er ikke mørk på den måde, den er ondskabsfuld eller noget, men den er mørk på den måde, at billederne er mørk. Det foregår i sådan noget borgnåde med fakler og lav lys og sådan noget. Det betyder, at man kan ikke se en skid, når der er altså lyst her, og der er 40 grader varmt. Så man skal vente til at se den, når der er mørkt. Det er sådan en eventyr fantasy, man skal se, men nu vil jeg komme ned og købe det åndssmagt cola. Fordi jeg kommer til at glo og sidde i lejlighed igen hele måneden, jo. Så kan der ret bare anmest, men nu så er der cola nok i hvert fald. Så det vil jeg lige ordne.